Det her var en rigtig god pointe. Rigtig godt for mange af os. Lige at prøve at tale lidt langsommere, end vi normalt vil gøre. Prøv at tale lidt tydeligere og lidt klarere. Vær sikker på, at I egentlig også har tid til at tænke undervejs. Især i forbindelse med dialogen. Der er mange af os, der tænker, at en pause på 2 sekunder. Nu skal jeg altså have svaret, Det er okay lige at give sig tid. Eventuelt kan man sige, at jeg tænker lige over det et øjeblik. Det er lang nok tid til, at man faktisk har tænkt over det. Så prøv at tale lidt langsommere i oplægget, men også i diskussionen. Giv jer selv tid og plads til at få fundet den rigtige formulering frem. Forvist igen, det er med at I mestre fagligheden. Vis, at du har ordet, og når du er færdig. Det er en god pointe igen, det der med metakommunikation. Jeg vil sige, nu siger jeg det, nu har jeg sagt det. Værsgo, nu er mit oplæg slut. Der er mange undervisere, der sidder og tænker, okay, der er faktisk gået 5 minutter, nu er de nødt til at bryde ind. Jeg har lige en sidste pointe, siger man så. Så får man lov til at få udfoldet sin sidste pointe. Så prøv at vise, hvad det er. Vis, hvor I er i sætningen. Vis, hvor I er i oplægget, men også i diskussionen. Det spørgsmål, du stiller der, det tror jeg, man besvarer på 2 forskellige måder. Så ved man, når der er kommet et svar, så kommer der et svar til. Så prøv at vise, eller sige. Man kan også i forbindelse med oplægget sige sådan noget som, var det du spurgte om, eller nu det tror jeg ikke, at jeg uddybe mere, hvis du vil have noget tilføjet, eller en anden form for underviser, at her slutter jeg, her er min talestrøm forbi, og nu kan du starte, om det så er oplægget, der er slut, eller om det er et spørgsmål i diskussionen. Igen, metakommunikere. Prøv at få skabt en situation, hvor alle er enige om, hvad det egentlig er, der er blevet sagt, hvad det er, der var spørgsmålet, hvad det er, der er de vigtige budskaber osv. Det er jo så igen, for at uddybe det lidt for dialogens vedkommende, spørg ind, var det du mener? Fik jeg besvaret spørgsmålet, som du ønskede, eller var det fyldestgørende? Er der mere information, vi skal have på banen her? Giv dig tid. Som sagt, en pause er ikke lige så lang for den, der lytter til pausen, som den, der holder pausen. Og følge op. Altså, hvis der efterfølgende bliver stillet et spørgsmål, jamen så siger okay, det bringer mig tilbage til. Prøv at trække nogle forbindelser, skab koblingerne mellem forskellige elementer. Som jeg sagde i oplægget, er også en god indledning på et spørgsmål. Så tænk eventuelt over de her sådan, hvad er det, jeg kan sige, hvad er det for nogle, jeg har argumenteret for. Jamen på baggrund af, hvad der står i vores teoriafsnit, så knyt an, skab de her koblinger og følge op på de forskellige elementer. Nå ja, det du sagde før, det er faktisk også noget af det, vi snakker om nu. Og så videre, så videre. Selvfølgelig er der 117 forskellige måder, og det er ikke sikkert, at I kommer til at bruge nogle af de konkrete, jeg har nævnt. Det er mere bare for at illustrere, hvad egentlig pointen er. Så prøv hele tiden igen der med at skabe stor symmetri som overhovedet muligt i denne her relativt asymmetriske situation. Og hvad med nervøsitet? Det er der sikkert en del af jer, der har eller kommer til at få den dag, hvor I skal sidde i lokalet. Hvis det er meget slemt, så er der selvfølgelig andre tilbud. Jeg har ikke faglig kompetence til at gå ind, og vi også forstår en gruppe til, at man ligesom kan tale om konkrete situationer af eksamens eller taleangst. Så i denne her sammenhæng kan jeg sige, at jo mere velforberedte I er, jo bedre styr I har på det, jo mindre nervøs, eller jo mere positiv bliver nervøsiteten også. Altså hvis man er alt for afslappet, så præsterer man jo heller ikke 100. Så det handler om at være så forberedt og så gearet, som man overhovedet kan. Og for de af jer, som oplever det som en decideret hemsko eller et problem, som ikke har den der mulighed for at vente til, jeg er bare på, og jeg er klar, der er der altså studievejledninger og andre, som har en mulighed for at gå mere ind i sådan nogle en-til-en håndteringer af den side. Men I kender det jo også allerede og ved, hvad I eventuelt kan gøre med det. Så det var ganske kort om det punkt. Så opsummerende. Nu har vi givet nogle meget generelle råd og overvejelser omkring, hvordan man kan analysere denne her situation. Det er meget vigtigt at fremhæve, at det er råd til analyse af situationen. For hver situation er unik.
Sensor og eksaminator er ikke de samme, vi er ikke de samme, opgaverne er ikke de samme, og forsvarets forløb er jo heller ikke de samme. Det I kan gøre, det er, at I kan prøve at analysere så konkret som muligt, ud fra jeres opgave, ud fra jeres erfaringer, jeres forventninger osv. Og prøve at ramme den så hensigtsmæssigt som overhovedet muligt. Netop ud fra nogle generelle analyseredskaber, som I så prøver at applicere konkret. Og som jeg har sagt, karakteren er måske, for nogle af jer er det måske denne her viden, det jeg har lært noget, der bærer målet i sig selv. For mange af jer er det selvfølgelig også rigtig rart at få en god karakter, få et bevis på, at I faktisk har gjort det godt. For de af jer, der gerne vil have en god karakter, det går jo fra de fleste af jer, så er det jo heldigvis sådan, at det er den faglige indsigt og formidlingen af den, som sikrer det. Så I kan simpelthen ikke undgå at blive klogere af det her. I hvert fald ikke, hvis I vil have succes med det. Og det var, hvad jeg havde taget med til jer i dag. Nu er der heldigvis, på trods af tekniske afbrydelser osv., tid til spørgsmål, kommentarer, alt hvad I måtte mene, at I mangler at få indsigt i, og som I tror, jeg kan hjælpe med. Hvor stor del tæller oplægget i forhold til opgaven? Er det sådan 50-50? Det kan man ikke sige. Det er en helhedsvurdering, og det gælder jo både altså den skriftlige opgave, oplægget og så diskussionsdelen. På den måde er der faktisk 3 elementer, og det er en helhedsvurdering af det hele. Selvfølgelig kan man sige, at man tager udgangspunkt i det skriftlige produkt, så hvis der er store mangler der, så kan det være svært at tale det fuldstændig op. Omvendt så kan man jo så sige, at noget af det, som det mundtlige forsvar handler om, det er jo også at teste, om det er dig, der har skrevet opgaven. Så derfor kan man jo godt opleve en situation, hvor opgaven måske er til 12, men man ender med at få 2, fordi det viser sig, at man ikke selv har skrevet den. Og det er derfor, at det er en helhedsvurdering, for at man netop ikke kan have sådan nogle situationer, hvor nogen har afleveret et godt projekt, men det ikke er deres egen. Omvendt kan man sige, at det at have et rigtig dårligt projekt og så tale det op til 12, det kan man jo ikke, fordi der vil det manglerne i projektet altid være der. Så derfor kan man ikke rigtig sige, om det er den ene, altså om det er 50-50 eller hvad det er. Det kommer meget an på situationen. Men i langt de fleste, det der er den normale situation, kan man jo godt bruge 50-50 som en tommelfingerregel. Men der vil der jo også være stor overensstemmelse. Altså har du skrevet et projekt til 12, så er der også rimelig stor sandsynlighed for, at du faktisk leverer en mundtlig præstation til 12. Ikke? Så den normale situation vil jo være, at man har et udgangspunkt i det skriftlige produkt, og så så kan man måske tage det en karakter op, eller man kan få, det kan vise sig, at man ikke kan svare nogle spørgsmål, og så ryger det en karakter. Det store udsving er jo de helt specielle, helt særlige situationer. Ja? Du sagde noget tidligere, det her med definitioner og bruge dem. Bare lige for at forstå det korrekt, du mener ikke, at hver gang du bruger et fagudtryk, så skal vi definere. Det er ikke det, du mener, vel? Det er at kunne bruge fagudtryk korrekt i forhold til definition. Centrale fagbegreber kan man jo godt, og især der vil jo være nogle begreber, hvor der måske findes forskellige definitioner, hvor der er en teoretisk diskussion om, skal man bruge det på den ene eller den anden måde. Og der er det jo helt enormt vigtigt, at man går ind og viser, at man kender til det, og man siger, at jeg bruger det på denne her måde. Men næste skridt er selvfølgelig at vise, at man kan bruge det. Så der er afklarende. Vis, at jeg godt ved, hvad det her betyder. Vis, at jeg godt ved, hvad diskussionen er. Vis, at jeg godt ved, hvor positionerne er i fagfællesskabet. Hvilket man jo typisk gør ud fra begreber. Men hovedpointen er altså anvendelsen. Vise, at man kan bruge sine fagtermer. Vise, at man kan bruge sine teoretiske og analytiske redskaber. Du snakker om læringsmål. At der er en god idé at kigge på læringsmålene. Var det for studiet, eller var det for fagets på bachelorprojekt i UIT? Jamen altså, egentlig begge dele, men i første omgang naturligvis, altså i kursus skal I alle sammen på CBS. Ja. Nej. Okay, på CBS er det sådan, at
inde på det, der hedder eCampus, er der under hver uddannelse, der hedder kursuskatalogen, og der vil der være et kursus, der hedder bachelorprojekt. Og det er de læringsmål, jeg tænker på i første omgang. For jer, der ikke læser på CMS, så ved jeg ikke, hvor de ligger, men de vil være der tilsvarende. Fordi det er simpelthen sådan fra ministeriet hold, at det er den eneste måde, man karakterer på i Danmark. Det er, at man tager læringsmålene. Det er jo meget mekanisk øvelse i virkeligheden. Alle projekter starter med 12, når de ligger på bordet. Og så læser man efter mangler. Og de mangler, det handler om, har man opfyldt de her læringsmål. Så der står en formulering, der svarer til noget med, at den studerende skal kunne. Og det er jo så det, man skal vise i sit projekt, at man skal kunne. Og det gælder så for, altså, hvor man konkret finder dem, og hvordan de konkret er formuleret, varierer, men det er det, der er hovedreglen. Derudover kan det også godt være godt at se på det, der hedder kompetenceprofilen. Altså det, der gør sig gældende for hele uddannelsen. Hvor man vil kunne få nogle clues til, hvad er det for en overordnet faglighed, som denne her uddannelse handler om. Er det ikke mere at skrive faget, der er vigtigt? Jo, altså faget er jo bachelorprojekt. Så det er det, man skal gå ind på i første omgang, og så finde de læringsmål, der står om det. Hvis man gerne vil danne sig et indtryk af publikum, det var i forbindelse med publikum, at jeg nævnte det her med kompetenceprofil. Hvad er det for en fagperson, der skal forestille mig, at jeg taler til? Så kan man gå ind i kompetenceprofilen også. Men det første sted er kurset, altså bachelorprojekt. Kurset bachelorprojekt, dets læringsmål. Når man står i gruppe, hvor meget skal man tænke over, at oplæggene ikke bliver for ens? Det er der ikke noget formelt krav om, og man kan i princippet også godt sætte sig fuldstændig hver for sig, og ikke lave det oplæg, man selv vil, uden overhovedet at snakke sammen. Jeg tænker så bare, at man lige så godt kan bruge, at man har haft den her kollektive proces hele vejen igennem, og også føre det med sig ind i arbejdet med den mundtlige eksamen. Og derfor måske finde nogle steder, hvor man så kan sige, at jeg tager mig af det her, eller lad os diskutere de her pointer sammen. Ikke? Så det ikke bliver noget med, at du tog mine pointe, men at vi simpelthen i hvert fald, jo også på den måde på et tidspunkt sætter jeg hver for sig, og får udarbejdet det, men så vender tilbage og præsenterer og bruger hinanden. Men der er ikke nogen formelle krav til, hvor stort eller hvor lidt overlap der skal være. Det er jo så der, hvor diskussionen efterfølgende kommer ind. Du nævnte, at du taler om det der med magtkamp, og at pensumlisten egentlig er din litteraturliste i bachelor. Når du så skal lave det der oplæg, og du så tænker, at der er et andet emne, som du ikke har med i din litteraturliste, som du kan give en interessant vinkel, vil du så være malplaceret til det op i oplægget, eller er det bedre at lægge det op til dialog? Det er altid så svært, sådan på den ene side og på den anden side, ikke? Og den der balance mellem, at vi har læst opgaven, så du skal ikke komme og gentage, hvad der har stået der, men der er jo heller ikke nogen, der forventer, at man forud for forsvaret skriver en helt ny. Så hvor er vi? På den der noget gammelt, noget nyt, noget blåt, noget lånt skala, ikke? Det er svært at svare generelt på, men tænk det, man kan sige, hvis vi nu tager det der eksempel med, hvis man har skrevet om magtkampe i Venstre, så vil det være mærkeligt ikke lige at følge den til dørs. Det kan også være, hvis man tydeligt undervejs har sagt, at vi har afgrænset os, vi vil ikke, for rigtig mange af jer vil det sikkert være den der, men nu har jeg lavet analysen, hvad er så de praktiske anbefalinger. Så det der med at tænke, hvad er egentlig det logiske næste skridt? Ja, hvis der opstår en problemstilling, kan man sige, som kan belyses via en teori, man ikke har tænkt over før. Og den er selvfølgelig, det der med at hive direkte nye teorier ind, den tror jeg, den tænker jeg, at den måske er sådan lidt sat siden, som for mange sensoreksaminatorer vil sige, wow, det gav der noget helt ekstra. Det havde vi ikke set komme. Men så skal man virkelig også kunne argumentere for, hvorfor er det relevant, men ikke så relevant, at det ikke pludselig bliver et spørgsmål om, hvorfor gjorde jeg ikke allerede det i opgaven. Men netop som en perspektivering. Som men nu har vi diskuteret magt på, det er jo svært at komme op med eksempler lige når man står, men håber det her giver mening for mange. Nu har vi diskuteret magt ud fra 2 perspektiver, og vi har forklaret, hvorfor vi har afgrænset os fra det tredje. Men så er det jo oplagt at prøve at bringe det tredje ind. Som sådan en, hvad sker der, hvis man gør det? Men vær meget sikker på, at det ikke åbner op for sådan en kaskade af
Og hvad så, hvis man gjorde noget helt fjerde og noget femte og alt sådan noget, ikke? Ja. Det. Og så er der også en ting med vores karakterskala i det her, der er jo ikke 13, der findes ikke. Jeg ved ikke, om I måske så unge, så jeg aldrig har prøvet 13-skala. Næsten. Men der var det, altså, hvis vi havde kørt med 13-skala, så havde det der været en helt vildt gode ting at gøre, fordi det viste noget ekstra selvstændigt og noget særligt og uventet og ud over det forventede. 12 er jo det forventede. Altså 12 er det perfekte, men det perfekte ud fra de her målsætninger med ingen eller få uvæsentlige mangler. Så det der med at levere noget ekstra, noget ud over, er faktisk ikke indeholdt i den karakterskala, vi opererer med i dag. Men vi har for eksempel fået at vide af vores vejleder, at